Pige. Og det her er en pige. Og det her er også en lille pige. Det her, det er også en lille pige. Og det her er den mindste lille pige, skat. Så, og her ligger drengen, den bøf, ja. Hej, skat. Så det er drengen til højre. Skal jeg prøve at holde det stille? Ja. Ja. Dygtige børn. Du kommer ind nu, Roxy. Kom, skal du få lov at komme ind. Så kan du komme ind og passe på dem. Ja. Godt, skat pige. Jamen, de har overlevet det. Ja.